Ej, hvor er det godt spillet, det der! Samme sted i to ind i midten. Og det er øjne til gutter! Ja tak, dejligt spil! Løber lige ordentligt i hånden. Her kommer Bager! Ej, du skal kæmpe. Og det er øjne til gutter! Han løber bare fra dem lige nu. Han ligger bare, han ikke træner. Det er der er lige tre udskiftninger. Spilletid til alle. Mads går ud, Tobias kommer ind, Rune går ud, Sehested kommer ind, Esben går ud og Strap kommer ind. Og gutter, så bare lad os gå ind og fortsætte. Der er ikke så meget at sige. Nogen, der har noget. Det er en fornøjelse at se det her. Skide godt, ja. Ikke? Bare bliv ved. Vi har dem. Vi fortsætter. Vi kører efter 5-0 også. Vi går også efter at holde 0, og så fortsætter med den defensive disciplin, som vi har. Fornøjelse at se. Ikke? Så lad os gå ind og tage det, gutter. Kom så. Jeg gider ikke mere. Ærlig arbejde. Struk! Struk! Hvad så der, Emil? Fik du lige et rødt kort til sidst? Var der en god linje? Så usøgst, Eskild. 1, 2, 3. Hvem var det, der vandt i dag? Det var den fra himmelen, hey! Hey! Hey!